Det, der gør Sommer Science Camp specielt, det er, at eleverne de har selv været, selv valgt at være her. Og det er nogen, der brænder for emnerne, som underviser i. De har selv valgt den her workshop. Og det gør også, at man kan mærke gejsten fra eleverne meget mere, end man kan ude i så at sige, almindelige klasser. F.eks. i grundskoler eller endda på gymnasier. Man mærker allerførst, at de fra start af er meget hooked på, hvad det er, at de skal i gang med. Og de lytter meget intens på, hvad det er, man præsenterer, når man nu skal gå igennem aftens eller dagens program. Man kan også mærke på de her elever, at det er nogen, som der, når de så bliver præsenteret for det, også tænker måske lidt innovativt på, hvordan det helt præcis er, at de skal gennemgå det her. Så på den måde så kommer man meget mere i dybden med fagligheden. Også med nogen, som rent faktisk interesserer sig for det. Så det synes jeg, det er noget af det mest værdifulde, jeg får ud af det. Jeg håber helt sikkert at give dem en endnu større interesse på videnskab, end hvad de havde i forvejen, da de kom. Måske også i nogle nye fagområder, end hvad de ellers havde tænkt tidligere. Og det synes jeg helt sikkert er noget, som der er værd til med.